Jeg vil lige vise dig, hvordan du nemt og hurtigt kan komme i gang med at track din egen krop med Vellafits kropsscanner. Så først og fremmest så har jeg så taget og downloadet den gratis app, og det er altså her, hvor du kan følge din udvikling og se alle dine målinger. Når jeg så skal i gang med at måle her første gang, så trykker jeg på det lille kryds, der er her på min app. Så står der måling, foretage kropsscanning. Så lægger jeg den her ved siden af, og så stiller jeg mig op på den, tager fat i håndtaget, og så begynder den lige så stille at måle. Nu måler den for eksempel min vægt. Nu måler den min kropsfedt, og så til sidst så måler den min puls. Og lynhurtigt så har den jo scannet hele min krop, og så har jeg fået 45 forskellige målinger direkte ind i appen. Og her måler den vægt og puls, fedtprocent, fedtmasse, muskelmasse og væskebalance og mange andre ting. Og inde i appen, der kan jeg så også få konkrete tips og råd til, hvordan jeg kan forbedre mine tal. Det synes jeg, det er ret fedt. Så altså med den her kropsscanner, der har jeg jo faktisk et overordnet billede af, hvordan min krop den har det lige nu. Og jeg synes jo, det er mega fedt, at jeg kan stige på den igen om f.eks. 14 dage, og så se, hvordan tallene de har forandret sig. Jeg kan klart anbefale at købe en Vellafit kropsscanner, for det er også samtidig en mega god motivation til at holde dig selv i gang.